I dag har vi besøg af den tyske astrofysiker Fritz Helmut fra det tyske mindretal, som i dag skal forklare den kinetiske energi af en alfapartikel. Værsgo, Fritz. Ja, hej. Jeg vil som sagt i dag fortælle om, hvordan man finder den kinetiske energi af en alfapartikel. Vi har farten heroppe. Den er 1,43 gange 10 opløst til 7 meter i sekundet. Og så har vi massen hernede. Den er 6,642 gange 10 opløst til minus 27 kilo. Så det er en meget lille alfapartikel, vi har med at gøre her. Formlen for kinetisk energi, som også er arbejdet, er F gange S, som er lige med M gange A gange S. Vi ved fra tidligere, at farten opløftet i den anden er lige med 2 gange A gange S. Det vil sige, at A gange S er lige med en halv gange V opløftet i den anden. Putter vi dette ind i vores første formel, får vi E er lige med en halv gange M gange V i anden. Og det har vi selvfølgelig regnet ud for jer. På den anden side. Som sagt, E gange en halv gange M gange A. Og vi har et facit her. Tak skal I have. Tak, Fritz.